Hej, velkommen gutter og gutinder, eller drenge og piger. Multiswarm her. I dag vil jeg bare lige sådan vise nogle, altså her de næste 3-4 dage, der kommer jeg lige til at vise 3 forskellige online spil, som jeg synes, der er sådan okay. Jeg synes, I skulle prøve det, Og så til sidst her kommer jeg med, jeg giver dem selvfølgelig stjerner hver gang. Og så må I jo skrive lidt om, hvis I vil det. Og så, skal vi så sige, at så går der 2-3 dage, så kommer jeg med vinderen af det hele selvfølgelig. Ja, i dag starter vi ud med Harbo.dk. Der kommer et link i beskrivelsen. Det er et, hvad skal vi kalde det? Jeg tror jeg gik, jo, det kan vi godt sige, den her. Det er et okay spil. Jeg spiller det ikke selv specielt meget mere, men jeg har spillet det. Det er et online spil, hvor jeg har råd til at ikke at møde nye venner, selvom du står med nye venner og gamle venner. Hold dig til dine gamle venner, fordi det er ikke alle, der er lige så rare, og hvor du, som jeg heller ikke vil anbefale at købe ting i det, men det er jo sådan noget, du selv må vælge. Jeg skal ikke bestemme over dig. Men det må I sådan lidt. Det her det er min bror. I må godt søge mig om vennermodning, hvis I vil det. Kale. Jeg kan lige prøve at vise ham. Sådan noget. Han er ikke VIP, han har vist været, mener jeg. Eller, nej, det tror jeg faktisk ikke engang, han har været. Nå, vi kan lige prøve at gå ind i et bytterum. Nu har jeg ikke lige nogen ting på mig, og jeg regner heller ikke med at få det. Nu skal jeg lige se, om det gider at stoppe mig at lægge her. Og jeg synes egentlig meget skal ikke spille. Jeg er ikke rig. Jeg har været sat alle mine ting i casino og sådan noget. Men jeg synes I skulle til at prøve det og give jeres egen mening. Jeg vil give det hvad skal vi sige? Skal vi sige, at der er, ja, jeg giver det 3 ud af 5. Skal vi ikke sige, nej, vi siger man kan give 6 stjerner, ikke? Så giver jeg 5 stjerner. Nej, 3 stjerner. Jeg giver 3 stjerner. 3 ud af 6 stjerner får de. Og jeg tror, det er det mest mulige. Jeg har ikke tænkt mig at give mere. Altså, Harbo interesserer mig ikke, men for jer, som der er rige og tit vinder i spil og sådan noget, jeg synes, det er et sjovt spil, når man er rig. Det er bare ikke så skægt, når man ikke er rig. Og ja, men det tror jeg var det her fra Multiswarm. Vi ses næste gang. Hej hej, drenge og piger.